I Soundbranding har vi fokuseret på design af produktlyde, og vi er stolte af at kunne præsentere vores seneste samarbejde med virksomheden LiftUp, hvor vi har designet et sæt navigationslyde til produktet Razer 2. Få her et indblik i processen bag resultatet. LiftUp har netop lanceret den nye Razer 2 med en række forbedrede tiltag, heriblandt en udvidet og skræddersyet lydside, der forbedrer brugerens oplevelse og anvendelse af produktet. Her skal vi møde Flemming Eriksen, indehaver af LiftUp, samt Birgitte Rode og Jonas Rodevas fra virksomheden Soundbranding til en lille snak om samarbejdet, resultatet og de udfordringer, de stødte på i processen. Lyd har altid været en vigtig del af menneskers navigation. Vi oplever og forstår både gennem lyd, og lydene vækker vores dybe instinkter. Vi kender lyden af sirenen, ambulance, en bremsende bil, men også lyden af tv-avisen, hjemmeis, Nokia-telefonen og mange flere. Lyde, som skaber reaktion og handling, eller lyde, som skaber stemning, giver os en følelse af tryghed. Efter telefonens opfindelse er designet lyd i stigende grad blevet del af produkter. I takt med udviklingen er det efterhånden blevet en nødvendighed at anvende professionel lyddesign, som både understøtter brugen af produktets anvendelse og brugeroplevelse, men som også skaber differentiering til konkurrerende produkter. Lyddesign bliver derfor i større og større udstrækning anvendt af innovative danske virksomheder, som i tilfældet her, hvor virksomhederne Soundbranding og LiftUp, som netop har gennemført et succesfuldt samarbejde vedrørende Razer 2. Virksomheden LiftUp er kendt for innovativ velfærdsteknologi, som gennem en kombination af æstetik, kvalitet og funktionalitet producerer banebrydende hjælpemidler. LiftUp blev stiftet i 2003 og har siden da udviklet og lanceret en lang række succesfulde velfærdsteknologiske produkter. I 2014 kom den første Razer på markedet, en løftestol, der har den fordel, at en person kan hjælpe en falden person op uden yderligere assistance. Hvad fik jeg til at samarbejde med et professionelt lyddesignfirma som Soundbranding for at komme i mål med jeres idéer til Razer 2? Jamen det gjorde vi i forbindelse med, at vi skulle udvikle en generation 2 af vores Razer, vores løftestol. Og vi har lavet en masse feedback og brugerundersøgelser, hvor at det viser sig, at selve brugen af produktet var ikke så intuitivt, som vi selv havde forestillet os. Så vi nødt til at skulle have en tredje dimension på lyd for at få brugeren guidet mere ind i, hvordan produktet skal bruges. Og i den her implementation af lyd i jeres produkt, stødte I så på nogle nye udfordringer? Ja, det gjorde vi. Den første udfordring, det var egentlig at få designet de her lyde. Det fandt vi ret hurtigt ud af som ingeniør. Det var ikke bare lige at gøre, for lyden skulle være intuitiv. Det skulle ikke bare være en eller anden blip-bot-lyd. I den gamle version, der havde vi nogle lyde, men det var mere morselyde, som vi kalder dem, fordi det var entoner, og så var det noget med, så kunne den bippe 1 eller 2 eller 3 gange, og det var ingen, der kunne finde ud af. Det skulle være nogle lyde, som man associerer til, når man hører den her lyd, så tænker man, nå, det er det her, der sker. Og i den forbindelse, der tog vi kontakt til Soundbranding for at få designet nogle lyde. Hvordan var samarbejdet så fra Soundbrandings side? Jamen, lige så, jeg synes også, det var interessant. Vi havde nogle udfordringer i, det var en lukket plastikkasse til at starte med, hvor vi havde noget akustik, der skulle bryde igennem. Vi havde samtaler frem og tilbage med at få det til at fungere. Og i forhold til, at det skulle være intuitivt, og det skulle virke på alle sprog, sådan set, så vi havde mange overvejelser med, hvad er normerne i forhold til støj og larm? Hvad opfatter man som larm og lyd? Hvad er alarmerende, og hvad er behagelig lyd? Og vi havde mange overvejelser ind i det. På et tidspunkt troede vi også, at vi fik en god idé ved at sige, hvis personen er for tung, så sagde vi, too heavy, get off. Så fandt vi jo ud af, at nøglen til det er, at i det tilfælde, man vil bruge sprog, så skal man bruge 38 forskellige sprog i det her tilfælde. Hvis man kan lave et intuitivt, brugervenligt lyddesign, så er det jo en vanvittig stor besparelse, kan man sige. Ja, det vil sige, det var også et af kravene fra vores side, at det var,
at det skulle ikke være tale, fordi det var jo sådan set det nemmeste, det var at indføre nogle tale, og så kan man sige de forskellige ting. Men det gør jo så kan vi ikke lagerføre vores produkter, fordi så skal de jo, som Birgitte siger, så skal de jo lagerføres i 38 forskellige varianter, alle afhængig af hvad for et land det bliver solgt til, og det duer ikke. Hvordan bliver man se konkret, kommer man fra problem til løsning? Jamen, vi inddelte alle lydene i 3 kategorier med nogle funktionslyde og nogle advarselslyde og informationslyde. Og vi besluttede, at de skulle have nogle forskellige overordnede karakteristika, og så fik de hver deres touch inden for det, som for eksempel at en overload skal være mere end nu er der 50% strøm tilbage, og mange forskellige overvejelser inden for det. Og det her samarbejde, I så fik afstå med lyddesignfirmaet Soundbranding, hvad var din oplevelse af det samarbejde? Jamen, det var et interessant samarbejde. Der var nogle barrierer, der skulle overvindes, ikke mindst fra ingeniørteamet, fordi vi havde lidt holdning, jamen sådan nogle lyde, hvor svært kan det være? Men vi fandt ret hurtigt ud af, at det er faktisk ret svært at designe nogle lyde, som passer til ind i den kontekst. Og der er simpelthen behov for nogle professionelle lydfolk, der har noget forstand på det. Hvad som i forhold til så mange andre produkter, det kunne bare have brugt alarmlyde, ligesom de har brugt? Hvor ligger differentieringen så henne? Altså, differentieringen er lige præcis på alarmlydene vanskeligere at lave, end den er på informationslydene, som er mere abstrakte og mere designede. Funktionslydene, der har vi også nogle bestemte forventninger, men det skulle jo gerne være sådan, at LiftUp i det sidste ende har elimineret nogle konkurrenter i hvert fald, fordi man får en bedre brugeroplevelse af produktet, fordi lydene er tilpasset og originalt designet. Vi har jo naturligvis lavet en opfølgende brugerundersøgelse, efter vi har introduceret de her lyde på det nye produkt, og der har kun været positive tilbagemeldinger, og tilbagemeldinger de har generelt været, at de her lyde, de er rigtig gode til at guide og til at hjælpe. Og det vil sige, er der en udfordring, som Birgitte siger, den er ikke samlet rigtigt, jamen så får man egentlig en klar besked om, at der er noget galt her, og så lydende sammenhold med, vi har noget lys også på, nogle lysdiode, de 2 ting samspil, jamen så er det ret intuitivt, så finder de hurtigt ud af, hvad udfordringen den er. Er det her en trend? Altså ser vi andre virksomheder også begynde at gå ind i det her? Hvordan er det med resten af verden? Jeg kan bare se fra virksomhedens synspunkt, så er det overordentligt vigtigt at kan differentiere sig i forhold til konkurrenterne. Og inden for vores felt, inden for velfærdsteknologi, der ser jeg, at der er vi lidt first movers på det her punkt med hensyn til lyd. Alle vores konkurrenter, de har måske nogle lyde, men det er mere sådan nogle biblyde, hvor det her med at prøve at lave nogle intuitive lyde, som er specielt designet til den kontekst, de er inde i, det er ret nyt, men jeg er ret sikker på, at det er også noget, der kommer for at blive. Og det ser man også i mange andre brancher. Hvis denne video har vakt din interesse for produktlydsdesign, er du velkommen til at kontakte os i Soundbranding.